Her har vi lossen Lasse. Han er på første klasse. Når vi taler om en los, der er god til at slås. Når vi taler om en los, der er god til at slås. Han har killerinstinkt med sine katteaner. Han nedlægger rener i lange baner. Lasse Los, han er god til at slås. Lasse Los, han er god til at slås. Han er nåleskovens tiger. Ind på sit bytte han sniger. Som stille jæger er han super god. En skandinavisk Rambo i snesko. Her har vi lossen Lasse. Han er på første klasse. Når vi taler om en los, der er god til at slås. Når vi taler om en los, der er god til at slås. Lasse er en tavs kriger, med mindre jagten står på piger.